Misrydelse for hvem? Når frygt bliver et projekt, bliver magt til religion. Det er ikke tro, det er doktrin. Det er ikke fred, det er kontrol. En hver pansret himmel kræver en usynlig pris. Navnet er ikke uskyldig. De kaldte det den gyldne kuppel. Som om guld ikke havde ejer, som om skjold ikke havde mål, som om fred kom med en tron. Det er ikke en kuppel, det er et bevæbnet koncept. Det er ikke forsvar, det er et budskab. Våg ikke, kom ikke nær, rør ikke. Frygt bliver også produceret. Guld er ikke en farve, det er et gammelt symbol på et imperium, der tror sig udvalgt. Når navnet skinner for meget, at det forblændt dem på den anden side af glasset. Ord bliver våben, slogans bliver panser. Krig begynder før skuddene i selve budskabet. Opbygning, de lover en lukket himmel, så intet ondt kan falde. Men den der lukker verdens himmel, forbevæger altid helvede. Gylden kuppel, frygt malet som sikkerhed. Dyrt skjold, splittet verden, de kalder panser for fred, de kalder afpresning for årene. Gylden kuppel, tom løfte, drøsel som illusion. Når skjoldet løftes mod himlen, lærer krigen en ny måde at være grusom. Forsvær eller dominans, intet skjold er neutralt. Når planeten er et spillebræt, den der siger det er kun beskyttelse, er aldrig den første der dør i spillet. Satellitter overvåger, retter og vælger. Hvem lever, hvem flygter, kontrol over rum. Tid og frygt, bevæbnet fred kræver altid beting. De kalder det teknologi, jeg kalder det psykologi. For den virkelige effekt er at få verden til at knæle hver dag. Man behøver ikke trykke på knappen, når panik styrer nation. Vil administreret frygt bliver politik for dominans. Din kulde kredser ud i brød, før husker du Star Wars i videnskabens navn. Hver gang nogen panser sig for meget, svarer den anden med mere vold. Et skjold skaber nye missiler, forsvar skaber hver angreb. Den der lover uovervindelighed, fremskynder kun sit eget fald. Det er ikke beskyttelse, det er provokation. Et kapløb uden målstreg, når en siger jeg er urørlig, spænder tusind hænder, aftrækker en ved daggrill. Gylden kuppel, falsk frelse, når en lukker sig, et skud i illusion. Der findes ingen mur på himlen, der kan holde det her, hvis du med. Er blevet kapital, når skjoldet lige går religionen, går verden i brand. Gutter får ikke milliarder til himlen, krummer på jorden, hospitaler uden midler, skoler i ruiner. Men der er altid penge, når krigsindustrien underskriver. Guldet i kuplen falder ikke fra himlen, det kommer fra sved uden valg. Mellem mad og raketter har systemet allerede valgt. For der er sikkerhed for dem, der styrer, risiko for dem, der går. Skjoldet er for højt til at beskytte dem, der lever på kanten. Der findes ingen absolut fred i en ulighed. Den intet skjold kan rette op på strukturel uretfærdighed. Så længe frygt er profit, og den anden er fjenden, vil enhver kuppel falde under vægten af sin egen farligtase. Himlen accepterer ingen ejer, rummet bærer ingen grund. Den der forsøger at pansre planeten, så krige et andet menneske. Fremtiden behøver en penge, den behøver ikke mod at afvæbne sprog før arsenalet. Man bygger ikke menneskelighed med fingre på knappen. Der findes ingen teknologi, der kan erstatte medfølelse. Gylden kuppel bringer ingen tilgivelse. Den udsætter kun eksplosionen, og frygt bliver lov, mister menneskeheden sin chance. Gylden kuppel, masken favner, intet skal den favne, så længe verden er dit, vil ingen himmel være beskyttet. De kaldte det guld, men det var frygt malet som magt.
og et hvert skjold rejst mod verden ender, venter.